Wrapping is becoming an increasingly popular way to modify the look of a car. We spoke to Lee, owner of Unique Wrap in Kolding, to find out what his business is all about. Unique Wrap er et firma, jeg har etableret for cirka et år siden. Jeg var med i verdens største koncern før, som hed Wrapstyle, og jeg lavede den danske afdeling. Eftersom alle mennesker gerne vil gå sin egen vej en gang imellem, så valgte jeg at lave min egen afdeling, som hedder faktisk Unique Wrap by Lee Kisa. Og det har eksisteret nu i lidt over et år. What is the purpose of wrapping a car? Jamen alle folk tror i dag, at man pakker biler ind for at beskytte lakken og kun for at lave taxaer. Den verden, den er rykket meget videre i dag. 90% af folk, der pakker en bil ind i dag, pakker den ind for at lave et farveskifter, for simpelthen at lave et omskift af en farve, hvor man er blevet træt af den nuværende farve på bilen. Man sparer jo også mange penge. Bilen får et nyt udseende, og man er fri for faktisk at købe en ny bil. How long does a wrap last? Det kommer helt an på, hvilken type folie man bruger, men et sted mellem 5 til 7 år er minimum på folieindpakning, som vi giver garanti på. What kind of different wraps do you do? Vi kan lave stort set alt inden for folieindpakning, fra en Toyota Aygo til en Bentley, til en Lamborghini, til en Ferrari. Og vi sætter lige meget stor ære i at lave alle typer biler, fordi alle de biler, der kommer ud af den her butik, repræsenterer Unique Wrap, og derfor skal det alle sammen, kvaliteten skal være lige godt på alle de produkter, der kommer ud af den butik her, uanset hvad det er, vi laver. Vi vil gerne senere hen i året her begynde at tænke på at lave store, både luksusyachter og sejlbåde og nogle andre ting, så vi vil gerne begive os ud på nogle nye områder. How long does it take to wrap a car? Det kommer helt afhængig af, hvilken type bil man kommer med. Kommer man en lille almindelig bil, så kan det tage 2 dage. Kommer man med en avanceret bil, så tager det op til 3 dage. Har du en rød, gul og en hvid bil, så tager de typer biler her længere tid. Man skal afmontere kofanger og nogle andre ting for at få det optimale resultat. And lastly, why should people choose Unique Wrap? Folk skal 100% vælge Unique Wrap. Dem, som kender mig, ved de ting, jeg har lavet før, de ved, at jeg 100% går op i mit kvalitetsarbejde. Alt det, der kommer ud af den her butik, bliver kvalificeret, tjekket af mig 100%, inden det forlader butikken her. Vi leverer kun de bedste varer hos os.